Altså, dreng. Så godt. Så. Så. Kom, kom. Kan jeg ikke få dig til at sætte den der af? Jo. Ah, sådan. Den der. Se, det er den her lille sø, vi er ved at få lavet. Eller har fået lavet, faktisk. Øj, det var dybt. Så er vi ude at svømme derude. Det er dejligt. Det var godt, dreng. Hva? Du er en trøffelhund, skat. Der er ikke trøffler dernede. Hvad så der, dreng? Man skal lige huske, at det er jo også en del af træningen igen, det her hygge, at vi er ude og lave noget af alt det her. At for al den træning, at Carl han egentlig har gjort sammen med mig. Nu skal lige så for, at han ikke kommer rundt om den der. Ikke? Så det her er jo også en godbid. Det er jordens fedeste godbid. Han synes, at det er hyggeligt at være ude og få lov at være, skal vi kalde det, vagabundt. Sådan det her. Det giver jo sådan en glæde. Det er ligesom at komme i Tivoli, ikke? Så får man den store glæde af, at det man har gået og arbejdet og lavet alle de her ting, det har jo sådan set i første omgang været lidt for min skyld, og for familiens også for den sags skyld. Men nu får han noget ud af det også sådan rigtig for alvor. Ikke, ikke at træningen ikke er sjov for ham også, det er den, men der er bare meget læring i det. Det er der ikke i det her, vel? Det her det er bare pjat og pjank. Der er det jo bare, han siger, det er sgu da meget sjovt det her. Hvad så, dreng? Skal vi se, om han kan finde de her i... Der er ikke dybt derhenne. Nu kaster han en godbid. Han kaster faktisk nogle stykker, så. Jeg kan se en, der landede på en græstop derovre. Søger. Han ser, om han kan. Ja, det er svært at finde det i vandet, skal han. Det er rigtigt. Jeg kan se, den ligger der til højre for ham. Nu sidder han fast i det her. Der er den. Der. Der var den. Han har ikke taget den. Ja, den er der, skat. Du har ret. Jeg har lige kastet en til. Du har sgu en meget god næs. Se der, det er jo god arbejde. Så begynder de at arbejde med hjernen, ikke? Og det er jo rigtig cool. Og han virkelig skal arbejde for godbiderne der, ikke? Ja, jeg ved godt, at alle jer trænere, der sætter sig ud og siger, du er en idiot, Henrik, du kaster, jeg ved ikke, hvor mange. Det er jo, han skal kun finde den ene. Ja. Nu prøver jeg her. Det er en familiehund, vi laver, ikke? Og han, og han skal have succes. Der var den. Sådan det, han skal have succesen i og finde den, ikke? Sådan der, dreng. Så vi fisker lidt videre, så kan I andre finde på en anden leg selv.